Tillykke med din kulturpris. Tak skal du have. Hvad skal det så bruges til? Ja! Det har jeg ikke tænkt på endnu. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har et barnebarn, som pludselig fik den tanke, at han gerne ville døbes. Så nu er han blevet døbt, og på næste søndag skal han konfirmeres. Og han er 14 år, så det er hans eget initiativ. Og jeg kunne måske tænke på, ikke hele prisen, men en god og skøn gave til ham. Det vil jeg gerne bruge nogle af de dejlige penge til. Hvad har du så af fremtidsplaner her? Masser. Jeg skal både være på teater og på film. Så jeg har masser af det. Hvad er den næste film, som du skal på? Ja, de varer jo næsten altid et år, inden en film er færdig. Så jeg er både med i en film, som hedder Original, som kommer snart. Og jeg har også været med i en film, der hedder Julefrokosten. Okay. Ja, ja. Så jeg bestiller noget hele tiden. Så du har skrevet nogle bøger også? Det har jeg, ja. Har du tanker om at lave en ny bog? Ja, måske. Måske. Man skal jo også passe på. Altså, du kan selv se her, det er jo ret voldsomt i sig selv, ikke? Så man skal jo også være sparsom. Men måske, måske. Kan du godt lide have med sådan roser? Jeg kan godt lide have med roser, ja, det kan jeg. Går du tit og hygger dig så med dem? Ja, det kan du tro, jeg gør. Det er det bedste sted, jeg ved at være. Det er sådan, når man kommer hjem, sådan går ud i haven til? Ja, netop, eller om morgenen. Ja, det kan jeg lide.